Man i... Wipeout! Det ser godt ud. Og det gør jeg også. Der er en lille Elvis gemt i dig, eller hvad? Ja, det synes jeg. Den er der. Den lille Elvis. Viva Argentina! Og det er sangeren Las Vegas. Viva! Viva! Wipeout! Hvor fanden finder vi de idioter, mand? Hvad? Til dine stand-up shows. Det er sindssygt. Jeg har da aldrig set noget lignende. Der må være noget fejl på. Mand. Du... Respekt. Man har også ikke at kommentere noget, før han er videre. Pas nu på. Den havde han ikke set komme, dog. Au. Thank you. I needed that. And I appreciate it. Altså, kæmpe hat, ikke? Hvad står der på hans shorts? Jeg er blevet Der står nysgerrig. Las Vegas. Et fantastisk billede. Han har altså et showmans Ja, det må man sige. gen i sig. Oh, the king loved it. He could use a little drink now. Altså, det bliver jo en fantomtid. Der er jo ikke noget at snakke om. Du gav! Altså, der er jo stuntmænd, der ikke engang kunne lave det, når de så fik penge for det, altså. Han skulle lige have holdt balancen. Er du klar, hvor tit det er, han kan dumpe op på den der? Hen på træstammerne med Las Vegas. Helt showman ham her. Kom så, tro på det. Kom nu. Las Vegas. Det er vi afsted. Det er jo fantastisk, altså. Han Det er er jo min lavet. nye held, det der. Det er et show, der vil noget. Det er Elvis i små hummelshorts. Det kan jeg lide. Manden har jo dam. Og han kommer altså i mål i det, der hedder 1.26. Det er den hurtigste tid nogensinde. Tillykke til Las Vegas. Der venter en ordentlig svingtur, som kræver armmuller og benspjæt. Det er nemlig blevet tid til monsteret her bag mig, skiliften. Jamen det, der sker her, det er simpelthen, at skiliften, der står man på sådan en lille platform, og så holder man fast i et håndtag, og så kører den rundt. Det gælder om at blive stående og undgå at blive skubbet i vandet af de der bomme, der langsomt hæver sig mere og mere. Og for at gøre det hele lidt sværere, så bliver banen sprøjtet til med is. Og det er lidt frækt, det der. Det er et rigtig godt billede. Lad os lige blive lidt der. Sådan der. Svenskeren, der har vi altså Las Vegas, der bare crooner derudad. Og der dingler en lille svensk røv. Det er Emmas. Fantastisk. Tak for det, min pige. Og endnu en svensk røv. Denne gang en blærerøv. Ham der, han har fundet en rigtig, rigtig god teknik. Ja, hvis han kan hænge der hele vejen, så Ja, er det må han man hjemme. sige. Til gengæld så kommer lidt kaos i den der igen. Hun har fuldstændig misforstået konceptet, den her svenskeren. Til gengæld så clown den hver gang. Men det er fordi, hun vil op og sidde på stangen. Jamen det... Jamen, hun er jo helt væk hende der. Det var Emma. Farvel til de dejlige underbukser. Det har været en fornøjelse. Hils derhjemme. Jeg vil nok vælge at tage en skridtbeskytter på, hvis jeg skulle være med det Vores danske ninja. Jack, han bruger ninja til at holde sig op. Der røg en nordmand mere, den norske kylling Erika. Ikke meget ninja over hende. Det betyder, at de sidste 2 nordmænd tilbage nu begge er videre til 3. heat. Vores danske ninja og Hein er på. Der røg. Det var en svensker. Det var en svensker. Pas på. Kvik. Det er en svensker. Nej, vores sikkerhedsvagt Birgitte røg der. Nej, nu går det galt. Nej, det var ninjaen, der røg ned simpelthen. Det betyder, at Hein og Las Vegas er videre. Det var hurtigt. Vi fik sorteret 2 danskere fra, hva'? Men vel, der er stadigvæk 5.000 tilbage til den, der bliver sidst stående. Og det blev ikke Benjamin fra Norge, der fik den. Der er gal en fighting der. Ja, han er lidt svært at se nu. Svenske Bob Marley der. Kan han overhovedet kigge ud af dreadlocksene? Tager sig en lur. Nej, Las Vegas. Kan det ikke sunget meget nu? Nej, Det der, det går ondt. Det har gjort ondt. den gør en aldertand. Nu er der altså 3 tilbage, og det er 1 for hvert land. Det kan gå ind og blive spændende. Lad os kigge på det. Nej, der røg Mathias for Sverige. Dejligt at se. Så er det mand mod mand, altså. Eller land mod land. Danmark mod Norge. Kom nu, har en tro på det. Sådan der! Og det betyder, at Hein, han får altså de 5.000. Børneopsparingen er hjemme. Nu mangler vi bare de sidste 50.000 kroner. Det var så afslutningen på 2. heat, og videre til 3. heat er for svært. Lars, hvorfor slår du Michael på den sorte pist?
Fordi en haj mod en mand, det siger lidt sig selv. Hvorfor slår Lars dig på den sorte pist? Slå? Han kan sgu da ikke slå med de vatterarme der. Det er i hvert fald nu, at slaget det skal slå, så nu må vi se, hvordan det kommer til at gå på den sorte piste. Tredje hit, sorte piste. Der starter du lige med at give dem en tur i kvalmekarusellen, hvor de får en ordentlig sving om. Og så skal de over vippebrættet, igennem krumtappen, forbi pladespilleren, et roterende springbræt, og så i mål. Her der gælder det altså ikke om at kaste op, og det er mest for de andres skyld. Are you kidding? Oh, please. Hvad sker der? Du slår det ikke? Okay, Michael. Har det et overskud her til Michael, konkurrenten? Ja, det er godt at se. Det vi skulle huske på, det er altså den, der klarer det her først, er direkte videre i wipeout-zonen og kampen om de 50.000 kroner. Sådan der, så må man tage bæltet af, og så skal der løbes. Det er jo nu, det gælder. Folk er trætte. Det er altså de 3 bedste fra hvert land, der går videre, så der er meget at Det kæmpe er om. en fantastisk start her fra Las Vegas, det må man sige. Las Vegas ved det her. Konkurrencegenet er stort hos danskeren. Og det er den også hos svenske Bob Marley. Bang, mand. Nå, til gengæld, som siger, at Las Vegas har jo altså fået en fantastisk tid her. Vatterarm eller ikke vatterarm? Er der lige et par nordmænd, der skøjter rundt. Ja. Ser godt ud for Vegas. Og den er svær. Hold balancen. Nej! Fantomtid, altså. Ej, hvor havde det været over. Det har været så... Men til gengæld, så kommer hajen I vandet. i vandet. God teknik af Igen, nordmanden. folk er alt for hurtige her. Til gengæld, så har vi Las Vegas op igen. Og det er det gode ved den her. Man skal ikke starte helt forfra. Lars er hurtigt ude på grundtoppen. Krumtoppen, er det ikke det, som Tulle kalder den? Diller. Nej, hun kalder den hævneren. Og der er Bob Marley, han er træt. Ja, han har lyst til at skyde sheriffen, det er helt sikkert. Las Vegas, hoppende kanin. Altså, jeg ser helt klart Las Vegas som kæmpe Las Vegas som kæmpe Nej, jeg skulle lige til at sige kæmpe favorit, og så laver han sådan en der. Til gengæld så kommer Hajen nu, han har overhovedet ikke styr på, hvad der sker. Svenske Mathias prøver her. Og det er så dumt, det der bare stå og hoppe og ikke komme nogen vej. Ja. Den skal tages i én køre. Ud, og så hoppe videre næste gang. Og det er Las Vegas. Over på Ja, sådan Las Vegas er videre til wipeout-zonen. Tillykke med det. Ah, det er godt gået, det der. Viva Las Vegas. Så lad os se, hvem der kommer her. Hvem er svenskerne? Det bliver ikke Bob Marley. Øj, hvor er det heldigt, det der. Det bliver Mathias, der er nummer 2. Og nordmanden kommer ind der. Hvor er det fantastisk. Og jeg kommer stå, de er glade. I finalen, wipeout-zonen, der skal vi altså se fra Norge Benjamin, og fra Sverige Mathias, og fra Danmark Las Vegas. Lars, du er jo i wipeout-zonen. Yes. Hvordan føles det? Det føles helt fantastisk, altså. Man har jo gået og tænkt det mange gange, at kom nu, lad os nu komme så langt, og så sker det nu. Det er jo fantastisk. Nemlig med Nu. Hvad er taktikken? Det er kommet først i mål, altså. All in, baby. Det er simpelthen så vild en taktik, det der med at simpelthen komme først i mål. Det er meget godt. Jeg har tænkt over det længe, og jeg har fundet ud af, det er altså den, der virker. Det var jeg lige se. Hvis du vinder, får vi så sådan en lille sejrssang, måske. Always. Always. Ej, men først når du vinder. Ja. Du må ikke jinx den. Nej. Kom så, Danmark! Wop, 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 wop! Det er godt nok god stil. Det må man sige sådan der. The Flying Monkey. Fuldstændig frygtløs. Han ligger i et rigtig, rigtig flot balancepunkt her. Det synes jeg altså. Ja, det gør han altså. Til gengæld så har vi fået gang i vores danske deltagere. Det danske håb. Skal vi nejle en, så er det altså nu. Nu er det kun en, vi er op mod, og det er faktisk en forholdsvis dårlig tid. Til gengæld så har han været Las Vegas lidt på tå. Ja, det har han godt Må nok. man sige. Han har været god til at hoppe, han har været god til de der ting der. Sæt på. Der har været godt skrald i ham. Ja, kom. Ja, kom nu.
Hvor er det fantastisk, det der. Godt, det er rigtig godt kæmpet, det der. Sådan det er der. rigtig godt kæmpet. Bliv ved, Lars. Det må man sige. Og det skal også belønnes, det der. Det der, det er den danske vikingeånd, der Det er der, altså lige sparer i hvert fald 30 sekunder ved. Det er også som om, at den så kunne han jo lige så godt bare være faldet i, ikke altså? Til gengæld, så er han på den igen. Lars Vegas er let på tå. Og ja, det ser godt ud. Han ligner en lille jæger. Han ligner B.S. Christiansen på jagt efter det uvisse, efter skatten. Hvad sker der? Jeg ved det ikke. Nu skal han til at tage sig sammen. Han skal ikke følge mere i. Så det vil være så kører jeg hjem til ham og giver ham røvfuld. Det er rigtig pinligt, hvis man ikke kan komme ind. Man kan sige, at det der sker, det er, at hvis han vinder, så har han jo lovet en sang. Så kan man jo sidde derhjemme og tænke på, om han skal vinde, eller han ikke skal vinde. Fantastisk. Sådan der, det er godt. Jeg er så glad for, at du er lige så glad som mig. Og så skal Thors hammer lige overstå. Løb nu. Nej. Altså, han ryger ikke ved den danske, mand. Kom nu. Hey, hvornår man jeg skal løbe? Hey, nu. Det bliver rigtig tæt der. Nu skal han se at komme afsted hen til de forbandede ishyl. Kom så, Lars Vegas. Kom så, Lars. Du kan nå det endnu. For de danske farver. Og Dannebro. Kom nu videre. Nej. Nej. Men hvad er det, hvad havde han regnet med? Altså? Men han kan nå det endnu. I kan stadigvæk få en dansk vinder. Kom så, Lars. Det er stadigvæk muligt. Kom nu videre. Ja. Det er nu eller aldrig, Lars. Sådan der, min ven. Og nu er det altså ved at være spændende, det her. Det er. Kom nu over på isknuseren. Jeg spiser Martin Vels kimi nu, hvis han taber. Kom nu videre. Du kan nå det nu, Lars. Tænk dig om. Det er den rigtige måde at gøre det på. Og det er så skal du afsted fra toppen af. Og der skal man passe på. Sådan der, mine damer og herrer. Det bliver en dansk vinder. Det bliver en dansk vinder, og tiden den kommer til. Perfekt. Sådan Danmark. Sådan Danmark. 5 minutter, 40 sekunder. Det er 5 sekunder, men det er nok, mine damer og herrer. Hutlig hut. Skal vi ikke have en high five på det der? Fantastisk, sådan der. Og det er altså dansk vinder i dag. Det var crooneren Lars, der tog svenskerne og nordmændene og kastede dem rundt i luften og sagde, hvem er den bedste? Det er jeg, Lars Vegas. Og selvom der var en svensker, der udgik med en dårlig fod eller dårlig undskyldning. Ja, lige præcis. Han havde ikke været naden af. Nej, det havde han simpelthen ikke. Været naden af. Vi skal se at slutte af for i dag. Skal vi nemlig? Det skal vi. Og vi håber at kunne fortsætte den dejlige sejrstime. Ja, næste gang vi vender tilbage. Men lad os lige gå ned og sige farvel og tak til vores danske vinder, Lars Vegas. Jeg tror, han står klar med en lille sejrssang. Tak for den gang. Skal du til Vegas? Viva Buenos Aires! Nu skal du fart på. Viva Argentina! Kom nu. Viva! Viva! Thank you.